den her video vil jeg vise, hvordan man opretter produkter inde i Loppe Online. Man logger ind, som man gør normalt, når det er, at man skal kigge på sine salgstal, og kommer nu ind på forsiden. Heroppe i højre hjørne, der står der opret produkt. Hvis man trykker på den, kommer man ind i en ny side herinde. Og måden, hvorpå man opretter et produktark, det er, hvis man heroppe i venstre hjørne trykker på opret produktark. Man giver sit produktark et navn, og trykker gennem. Nu kan man altså oprette 40 produkter inde i det her produktnavn ved at give det et navn og en pris. Når du er færdig med at oprette produkter, skal du huske at trykke på Gem produkter og OK. Du kan altid gå tilbage og redigere i dine produkter ved at trykke på den blå kuglepen herovre og trykke på Redigere produkter og komme ind i samme side igen.